Skal vi have noget med? Ja, du kan slet ikke. Så. Godt. Ja. Hvad? Er der lidt for meget her? Så. Er du klar? Er du klar? Du må gerne få mere der. Det var da ikke så godt. Det kan godt være, at vi skal lave lidt tyder en anden gang. Hvad skal du smide i for at gøre det sødere? Pæremos. Det var derfor, jeg puttede pæremos i den her også. Ellers så smager det jo bare Nej, jeg synes, det går ok. vand og sådan noget. Hvad? Jeg synes, det går ok. Skal vi have mere? Ja, vi skal heller ikke bare det ind i munden på dig. Nej, det skal du altså ikke. Skal jeg selv sige? Tykker du lidt mere? Gumler du lidt mere? Nej, du kan ikke spise små hænder. Det er den her, du skal spise. Nå, nu holder du op på næsten.